Altså, jeg kan se mig sådan ordentligt, men jeg vil godt have fjernet mit øjeblik. Så derfor vil jeg laver en lige sætte og slukker en lille. Det larmer det helt vanvittigt. Nå. Jeg bruger sådan en her øjenmakeup fjerner. Pas uparfumeret fra Matas. Altså, jeg ved overhovedet ikke, om I kan se mig, men altså, det håber jeg kan. Og det er bare sådan nogle renseservietter, hvis man kalder det. Kom nu op til mig. Sådan. Og der er ikke parfume i, som jeg har sagt. Det er bare nogle runde nogle, jeg tror, man må tage godt af. Jeg har ikke prøvet dem før, så aner det ikke, men der holder meget sådan af på en gang. Så tager jeg bare og gør sådan her. Ja, den fjerner den lidt også, kan man se. Den er ret fugtig sådan rundt omkring, og der er meget ud. Ja, og det er godt nok, synes jeg stadig, man kan se, at jeg har to. Det er selvfølgelig også lige meget, jeg har ikke synes, det er. Har mig godt på, at jeg skal derhjemme, så jeg har været fri at have det på. Men nu er det blevet sådan, at lige meget hvor jeg er henne, så har jeg mig godt på. Det synes jeg ikke. Altså det. For helvede. Det var en telefon, det der. Jeg håber, at jeg har sendt videoen der. Det er godt. Men det er godt nok noget underligt materiale, der var sygt. Synes jeg godt nok ikke så meget. Det er lidt. Fordi man får alt det der creme, eller hvad det er, inde i den der serviet, det får man ud i hele ansigtet, og det er ikke særlig pænt. Men det er sådan fjernet rimelig godt, fordi der kommer så meget af med det. Mystisk. Det er der lidt ting, altså. Ja, og så tager jeg det bare af. Med et håndklæde, altså. Det er nok ikke det smarteste at bruge det, hvis det er det. Men om nu ikke er råd helt af, så vil jeg anbefale ikke at bruge det håndklæde, fordi ja, så rører det på. Det er ikke. Jeg har ikke engang prøvet, at skulle det komme af igen. Nu skal jeg krig på. Jeg skal nå hen resten af de der servietter. Grunden til at bruge de her, det er kun fordi, at min mor og jeg har ikke rigtig nogen sødt til, fordi jeg bruger sådan nogle Nivea soft, eller hvad det hedder. Sådan nogle renseservietter, sådan ligesom sådan en til babyer, og nogle renseservietter, eller noget der, man tør, hvis det er, eller man skifter dem, ikke? Bare sådan nogle til make-up fjerner. Altså det er sådan til hele ansigtet, sådan, hvis man har pudder, så skal det fjerne det, og sådan. De er ret gode, eller de er rigtig gode, synes jeg. Men dem er stopper ikke flere af, så jeg skal ned og købe nogle snart i dag. Men vi ses i næste video. Hej hej.